Velkommen til Høje Taastrup Kommune. Her i kommunen er vi klimakommune, og det betyder, at vi overfor Danmarks Naturfredningsforening har forpligtet os til at nedbringe vores CO2-udledning med 10% frem mod 2014. Tag med på en klima- og energivenlig rundtur i kommunen. Høje Taastrup Kommune tager sin del af ansvaret for en bæredygtig udvikling inden for energi, klima og miljø. Høje Taastrup Kommune er med i et stort projekt, der skal gøre det muligt at køre tværs igennem Nordeuropa i elbil. Vi energirenoverer vores daginstitutioner til super lav energi, der reducerer varmeregningen med over 50%. Som vi kan se her, så har vi fået tykkere vægge, fordi vi har fået isoleret udvendigt, og vi har fået isoleret nede ved vores gulve, og det betyder, at nu kan vi sidde på gulvet uden at blive kolde. Høje Taastrup Kommune gør det nemt for borgerne at træffe de rigtige valg. Fjernvarmenettet bliver rullet ud i alle kommunens bysamfund, så alle kan få adgang til de fossilfrie energikilder. Sammen med vores energipartnere skaber vi de mest energieffektive løsninger og stiller dem til rådighed for borgerne. Blandt andet er 80 familier i gang med at teste en elbil, og der er lavet pakkeløsninger til typehuse, så boligejere kan energirenovere nemt og billigt. Goddag. Goddag. Ja, tak skal du have. Sikkert fantastisk vejr i dag. Jamen, jeg kommer så med jeres klimapakke. Høje Taastrup Kommune støtter familier, der går foran med klimarenovering, og derved sætter et eksempel til efterfølgelse for andre. Kommunens design- og energipakke indeholder rådgivning og tilskud fra EU. Høje Taastrup Kommune selv går foran som et godt eksempel sammen med visionære virksomheder og private foreninger. Rådhuset har fået et af landets største solcelleanlæg, der leverer 116.000 kWh om året. Private boligejere i Flyng har dannet deres egen klimaforening, som gør klima- og energivenlige løsninger nemmere og billigere. Og borgmesteren har udskiftet sin benzinbil med en elbil. Høje Taastrup Kommune er i fuld gang. Kommunen som virksomhed har allerede reduceret energiforbruget med 6%, og kommunen som helhed med 3% på godt 2 år. Vi sætter tempo på reduktionerne i takt med, at effekten af de mere langsigtede initiativer viser sig, og accelererer yderligere med nye initiativer og ny teknologi frem imod det fossilfri samfund i år 2050. Tak for opmærksomheden. Jeg håber, at vores klima- og energitiltag har inspireret dig. Og hvis du har nogle tiltag, som kan inspirere os, så hører vi rigtig gerne om det.